Rumæniens økonomi forventes at vokse med 3,1% i 2023, ifølge den internationale valutafond. Det er en nedgang fra de 5,2% vækst, der blev registreret i 2022. Opbremsningen i væksten skyldes en række faktorer herunder. Krigen i Ukraine forstyrrer handel og investeringer, hvilket har en negativ indvirkning på den rumænske økonomi. Stigningen i energipriserne lægger pres på virksomheder og husholdninger, hvilket også bremser den økonomiske vækst. Den globale økonomi står over for en række udfordringer, såsom krigen i Ukraine og den stigende inflation, som også gør virksomheder og investorer mere forsigtige. På trods af udfordringerne forventes den rumænske økonomi stadig at vokse i 2023. Regeringen tager skridt til at takle udfordringerne, for eksempel ved at yde økonomisk støtte til virksomheder og husholdninger og investere i infrastruktur. Her er nogle specifikke politikker, som den rumænske regering implementerer for at imødegå udfordringerne i økonomien. Regeringen investerer i infrastrukturprojekter som veje, jernbaner og lufthavne. Det forventes at sætte skub i den økonomiske vækst og skabe arbejdspladser. Regeringen yder økonomisk støtte til virksomheder, for eksempel lån og tilskud. Det skal hjælpe virksomhederne med at komme sig efter pandemien og investere i deres fremtid. Regeringen fremmer turismen, som er en stor bidragyder til den rumænske økonomi. Det sker gennem markedsføringskampagner og investeringer i turismeinfrastruktur. Regeringen investerer i uddannelse og træning, hvilket er med til at øge produktiviteten og skabe jobs. Den rumænske regering er overbevist om, at disse politikker vil være med til at støtte det økonomiske opsving og skabe en lysere fremtid for landet.